lille børnepapir. Tak, morfar. Den der blå monster. Ikke det der dumme papir af. En tegneblok. Og en til. Og tusser. Og kort. Ja. Og tusser. Kære Mathias, tillykke med fødselsdagen. Ja. Med mange hilsner og kram til dig fra kirken ja, det er malingssæt. Og det er helt vildt det der. Det er helt vildt meget fedt, ja. Jeg skal have en.
Okay. Og den næste, vi skal have op i køkkenet til den store smagsprøvekonkurrence, det er Claire. Oh nej, Claire. Bare de ikke har puttet lort i det. Man kan købe flere dyr. Der skal altså batterier til. Ja, der er altid lidt på, men de holder nok ikke så længe. Der er en safari dyr. Hvad er det?
mors og fars sæt. Ja. Det er jeg glad for, farmor.